Hele bliver sådan lidt mere virkeligt. Jeg kan virkelig relatere til, at det er noget, der skal kunne bruges til noget. En opgave, man rent faktisk vil kunne blive stillet ud i virkeligheden. Hands-on experience within the school. På den måde tror jeg også, at vi bliver forberedt lidt mere på den verden, hvor vi kommer ud, ikke? Hvis man gør det godt, så kan det være, at det bliver implementeret i den virkelige verden. With the passion and the competence and knowledge they have got by being here, it gives a lot for a company to get these students on board. Altså, jeg tror, det gav rigtig meget, at både H&M og IKEA var ude at præsentere, for man, altså af en eller anden underlig grund, så tager man ting mere seriøst, når man ved, at det kan ende ud i noget meget, meget, meget stort. And it gives another motive to work harder with the project and be more proud of what we're actually doing. They have a lot of ideas, really passionate about it, and then I'm impressed of their competence. Der skal være en rød tråd i hele projektet, og det er, at vi skal samarbejde. Jeg tror, at samarbejdet mellem de forskellige linjer, det har også været med til at give et højere niveau. As a team, we can have 200 thoughts and ideas, and then we can combine our strengths and our ideas. Altså det her tværfaglige aspekt, det gør jo lidt, at man får lidt best of both worlds. Altså det er lidt det her med at få det hele med, at det bliver et mere gennemarbejdet projekt. Vi kan ikke lave et design før, der ligesom er nogle ting på plads. Så det er ligesom et puslespil, de går ind over hinanden. Du bliver nødt til at finde ud af, hvem er dine forbrugere, hvem er målgruppen, og hvem vil du gerne have et produkt til. Så hvis man ligesom skal komme med et perfekt design til et eller andet, så bliver man nødt til at have noget baggrundsviden inden for forretningen, altså business. We need to know what can we make money on, and vice versa. Business really needs design to develop and to be in the forefront with the future. I can see that they connect business and creativity, and that is great because that is what they will meet when they get outside this school and start working. I don't think you can have business without design or design without business.